For første gang nogensinde har et dansk TV-hold fået adgang til et NATO-krigsskib på skarp mission. I 3 måneder skal de 150 mænd og kvinder ombord på Absalon bekæmpe pirater i farvandet ud for Somalia. For de danske sømænd og soldater bliver det 3 måneder fyldt med action, afsavn og et unikt sammenhold. Og vi er med i forreste linje, når Danmark er på piratjagt. På søværnets lukkede område i Korsør er det en helt speciel morgen. Familierne til de danske soldater er kommet for at sige farvel til deres mænd, fædre, kærester, sønner og døtre. De skal undvære dem de næste 3 måneder, hvor de 150 danskere bliver en helt central brik i NATO's storstilede Operation Ocean Shield. Min pappa, han skal jo lige ud og sejle en tur. Det passer rigtig godt på mor. Sig god jul til pappa. God jul. For dæksgasten Rudi er det et svært farvel til hans børn på 2 og 4 år. Når nu du er ombord, så ved du, du skal være her 3 måneder. Det er fandme svært. Ja, og tillykke med fødselsdagen, ikke også? Det er jo værst, det er jo, når de står og siger, ej pappa, du skal ikke tage afsted, du skal blive her hjemme ved os, og vi vil ikke have, at du skal tage afsted, så er det altså ikke sjovt at tage afsted. Nej, jeg er ikke skat. Vi ses. For Rudi og resten af mandskabet på Absalon bliver det 3 måneder i verdens mest pirathavet farvand. En oplevelse, der ligger meget langt fra deres trygge tilværelser i Danmark. Og en ting er helt sikkert. De kommer ikke til at kede sig. En mand er udpeget som hovedansvarlig for skibet og dets 150 mand store besætning. Carsten Fjord Larsen kommer fra fiskerbyen Hvide Sande ved den jyske vestkyst. Og er nu kommandørkaptajn og chef på krigsskibet Absalon. Vi skal jo indsættes i NATO-styrker, og NATO bruger udtrykket piracy disruption. Og det kan man oversætte med 3 ord på dansk. Afskrække pirater, afværge piratangreb og afvæbne pirater. Det er simpelthen vores hovedopgave, the mission. Så skal man selvfølgelig huske på, at det er jo sådan set os, der har ned at løse en politiopgave. Det er sådan set os, der har retten på vores side. Og vi vil jo til enhver tid forsøge at planlægge vores operationer, så vi ikke kommer i den situation. Fordi det er jo ikke målet i sig selv at nedkæmpe pirater. Men det er klart, at hvis det betyder at dræbe pirater, så er det selvfølgelig beklageligt, men det er nogle gange sådan, det må være. Vi skal selvfølgelig løse opgaven, men skibet og besætningen skal også med hjem. I den første måned skal Carsten og hans besætning patruljere i den internationalt beskyttede korridor, hvor mere end 35.000 handelsskibe passerer hvert år. Den massive tilstedeværelse af krigsskibe har gjort det langt sværere for piraterne at kapre de sårbare skibe. Så svært, at det nu er 1,5 år siden piraterne sidst har kapret et skib i korridoren. Behandling virker faktisk, fordi antallet af angreb er faktisk steget, men antallet af kapringer, der er lykkedes, er faktisk faldet drastisk. Så vel er det symptombehandling, det er det i sagens natur, men det virker. Suezkanalen. Stemningen er fokuseret. Måneders planlægning og forberedelse er for alvor overstået. Absalon er gået op i forhøjet beredskab. Det er nu, det gælder. Absalon har nået missionsområdet ud fra Somalias kyst. Adenbugten. Kommandørkaptajn Carsten Fjord Larsen og hans 150 mand store besætning er ikke noget mere end få sømil ud i Adenbugten, da der pludselig kommer et nødopkald. Hvad siger de? 20 miles
Det viser sig at være kaptajnen på gastankeren Liquid Velvet, der desperat forsøger at få nogen til at hjælpe. Pirater er tilsyneladende i færd med at borte hans skib, og uden bevæbnet vagter ombord, er kaptajnens eneste mulighed at sende et nødsignal ud, i håbet om, at et krigsskib ligger tæt på. Det er et piratangreb. Jeg, på nuværende tidspunkt kender jeg jo ikke detaljerne, men jeg antager, at det er skibs, der har angrebet ham. De har sandsynligvis ligget stille ude i Adenbugten, så er de meget svære at se. Og så er de sejlet op og entret ved hjælp af stiger eller kastedræg. Hvis det lykkes for piraterne at kapre gastankeren, er der stor fare for mandskabet. De uskyldige sømænd kan forvente måneders indespærring, og stor uvished om rederiet de sejler for, kan blive enige med piraterne om en løsesum i milliondollarklassen. For uromsgassen Jakob tager dagen ved radioen en dramatisk drejning i det øjeblik opkaldet fra Liquid Velvets desperate kaptajn tikker ind. Afstandene på havet er enorme, men med den direkte kontakt til et menneske i nød, kommer det hele pludselig meget tæt på. Der rejser nakkerhånden, så er i hvert fald lige i øjeblik, for man ved, at det er alvor. Jeg hører kun det en opkald, og så er der komplet stillhed fra Liquid Velvet. Heldigvis er det danske krigsskib Absalon ikke det eneste håb for den nødstedte gastanker. Tættere på ligger nemlig det amerikanske krigsskib USS Kearney. Det er ved at gøre sig klar til at tage bestik af situationen, så NATO kan beslutte, hvem der skal komme Liquid Velvet til undsætning. Man forsøger nok så hurtigt som muligt at få helikopter og fly henover og se, hvad kan man observere derovre. Og så vil man gøre alt, hvad man kan for at få etableret kommunikation til besætningen, for at finde ud af, om de alle sammen er i beskyttelsesrummet eller citadellet. Som følge af det udbredte pirateri er de fleste skibe i dag udstyret med et beskyttelsesrum, det såkaldte citadel. I tilfælde af piratangreb kan besætningen forskanse sig, og derfra styre skibet mod piratfrit farvand eller nærliggende krigsskibe. Hvor har vi tolken hen? Vi skal lige løbe med her, hvis der nu kommer et eller andet på somalisk. Eller arabisk. Der er pirater ombord, så det vi er interesseret i, det er at vide, om du kan høre noget på somalisk eller arabisk. Kan du høre, hvad det er for et sprog? Det, at de ikke har fysisk kontrol over besætningen, så har de stadigvæk ikke penge imellem hænderne, om jeg så må sige. Så det betyder, at vi kan gøre noget, uden at sætte livet på spil, eller risikere livet for besætningen. Hvis de ikke er nået ned i deres safe room, og ikke har nogen bevæbnede vagter ombord, så er løbet kørt for dem. Så er de 100% sikkert blevet taget af piraterne. Det eneste Carsten og hans mandskab nu kan gøre, er at vente på beskeden om, at besætningen på Liquid Velvet forhåbentlig er nået ned i citadellet. Pludselig afbrydes ventetiden af et opkald, der er svært at tyde. Så det er et andet skib, der ligger i nærheden? Nej, det er et handelsskib. Liquid Velvet, pretty lady. This is a vessel 8 miles away from you. Can you read me over? Et civilt handelsskib, der ligger tæt på Liquid Velvet, forsøger igen og igen at komme i kontakt med det nu tavse skib. Liquid Velvet, Liquid Velvet. This is Abiot calling. Come in, please. Men der kommer intet svar. Vi blev bedt om at komme ud til scene of action. Vi fortsætter nu high speed ud mod Liquid Velvet. Der er pirater ombord. Der rejser nakkerhånden, så er i hvert fald lige i øjeblik. For man ved, at det er alvor. De har kontrol over skib. Liquid Velvet og sømændenes skæbne er stadig uvis. Er det Liquid Velvet? Carsten har sat sit mandskab til at opspore al den information om det nødstedte skib, som det er muligt at finde. Er det lige sådan en high-risk skib?
Billeder af det piratbordede skib er af stor vigtighed for Carsten. De kan nemlig vise ham, hvilken situation frømandskorpset møder, hvis de skal befri besætningen. Og så er der pludselig nyt for Liquid Velvet. Han er nu på 264, ham Liquid Velvet. Han er vendt rundt, både vestover nu. De har kontrol af Citadel indtil videre. Så de har kontrol over skibet? Altså, de har stadig selv kontrol over skibet. Yes. Så længe Liquid Velvets kaptajn har kontrollen over skibet fra deres sikrede rum, er der håb for skibet og mandskabet. Selvom Carsten Fjord Larsen har ansvaret for Absalon, er det danske skib kun en brik i NATO's overordnede operation i området. NATO's styrkechef for Operation Ocean Shield sidder på det italienske skib, Andrea Doria, og det er ham, der bestemmer, hvilken rolle Absalon skal spille i aktionen. Lige nu ligger den amerikanske destroyer USS Carney tættest på, men det er Absalon, der har specialstyrkerne til at gå ombord og befri besætningen. Derfor handler det om at nå frem til Liquid Velvet og storme skibet, inden piraterne når at trænge ind i beskyttelsescitadellet, og dermed tage besætningen som gidsler. Hallo? Men mod al forventning får Absalon besked fra NATO's styrkeskib om at fortsætte kursen mod Djibouti. Vi afventer lige nu og ser, hvordan situationen udvikler sig. Det er ikke noget, der passer den danske kommandørkaptajn, for han ved, at Absalons frømandskorps er specialtrænet i at løse netop denne opgave. Men Claus, giv mig besked, når vi ved mere om situationen, og vi har et billede af, hvad er der rent konkret af fakta. Carsten fortsætter mod Djibouti, men sænker farten, så Absalon stadig har mulighed for at komme frem til den nødstedte tanker. Imens ringer han til sin danske kontakt for at lægge pres på NATO's beslutning. Men jeg synes lige, staten sagde, at vi skulle fortsætte til Djibouti, men jeg ved, at jeg synes nu, de bør tænke sig lidt om. Og samtidig beder han Absalons helikopterbesætning og frømændene om at gøre sig klar til en eventuel aktion. Vi har stadigvæk 6 timer derover, hvis vi skal være med i noget. I kan selvfølgelig godt gøre de helt grundlæggende indledende klargøringer, fordi you never know. Så vi kan i hvert fald gøre sådan, at vi er klar på kort varsel, uden at sætte fuld monty i sving. Roger, det er fint. Det vigtigste våben mod piraterne, som Absalon medbringer, er det danske frømandskorps. Medlemmerne af frømandskorpset er toptrænede elitesoldater, udstyret med det mest højteknologiske våbenarsenal, der tager højde for alle situationer. Her har jeg min pistolmagasiner, skudsikker hjelm, USB her, 9 mm. Her har jeg min soda her. Her har vi nødflare. Så har vi night vision her, som kan monteres på hjelmen. Men selvom frømandskorpset er specialtrænet i gidselsituationer, kan befrielsesaktioner som på Liquid Velvet hurtigt ende med sårede eller døde gidsler. Og det er en af de ting, som frømændene altid har i baghovedet på en aktion. Da frømændene er et elitekorps, der også deltager i hemmelige operationer, er vi af sikkerhedshensyn nødt til at sløre deres identitet. Altså et af dilemmaerne kan være en gidselsituation, hvor man ikke vil have, at folk kommer galt afsted. Men med de færdigheder og kompetencer, vi gør alt for at holde op til date, der bør det heller ikke ske. Men det er selvfølgelig ikke nogen garanti for, at det ikke kan ske. Men det er langt fra kun farligt for gidslerne og piraterne. Jobbet som frømand i forreste linje indebærer en stor risiko. Man har selvfølgelig sit eget liv på spil, det her game. Og det er der selvfølgelig også nogle tanker omkring. Men uddannelsen, den gør sgu, at det, man laver, føler man sig rimelig sikker på. Selvom Carsten Fjord Larsen på Absalon har alle våben til rådighed til at bekæmpe et piratangreb, kan han intet gøre uden en beslutning fra NATO. Men endelig er der nyt. Pludselig er NATO kommet på andre tanker. Absalon har netop fået besked på at ændre kurs. Det er chefen. Vi blev bedt om af vores styrkechef om at komme ud til scene of action. Vi fortsætter nu high speed ud mod Liquid Velvet. Slut. En kamp mod uret er startet. Kan Absalon nå frem til den uheldige gastanker, før piraterne har fået sprængt sig vej ind gennem døren til besætningen? Thank you.
من أمريكا أسخوصوا دوائنا أسخوصوا دوائنا ومن السنين أي وحنا فعارنا مجدو. Danske Carsten Fjord Larsen og hans besætning på Absalon har modtaget en ubehagelig melding fra Liquid Velvet. Piraterne har tilsyneladende sprængt sig ind i citadellet til besætningen. Deres liv ligger nu i hænderne på en flok bevæbnede somaliske pirater, der måske vil slå dem ihjel, så frem de ikke får løsepenge for rederiet. Så det er bekræftet? Okay. Ja. Jamen, der var en besætning på 23. Okay, jamen hvis det er en hostage-situation, så vender vi om. Så kan vi ikke gøre noget. For os ændrer situationen så fuldstændig 180 grader. Bliver vendt på hovedet, fordi nu er vi sådan set låst. Vi kan ikke gå ind og borte et skib, hvor gidslerne er i hænderne på piraterne. Så er risikoen for, at besætningen på handelsskibet eller gidslerne bliver dræbt eller kommer til skade, det er alt for stort. Det er chefen. Vi har desværre netop fået besked på fra USS Kearney, at piraterne er brudt ind i citadellet ombord på Liquid Velvet. Det er jo sådan set næsten den værste fornemmelse, man kan stå med. Så tæt på, og så alligevel ikke. Den forbandede følelse, man har over ikke lige præcis at kunne nå at være der, den er ret stærk lige i øjeblikket. Men desværre for besætningen på Liquid Velvet, så er man altså brudt igennem og har taget gidsler, og så ved vi jo, at så er der ikke noget at gøre for os mere. 10 ud af 10 gange sejler dem ned til Somalias kyst, så der ligger de nok nu. Jeg har ondt af dem. Der er ikke noget at gøre ved det. Men det understreger blot højt beredskab, fokus på opgaven, og vi er stadigvæk i den grad needed her i Adenbugten. Slut. Piraterne sender nu Liquid Velvet ned til Somalias kyst, hvor de kaprede skibe ligger opankret. Her ligger de og deres besætninger i månedsvis, og flere har nu været gidsler i mere end et år. Mange af forhandlingerne er brudt sammen, fordi piraternes krav bliver højere og højere. Blandt de kaprede skibe befinder sig lige nu to danskere fra skibet Leopard. De har siddet som gidsler i mere end et år. Ifølge rederiet kræver piraterne mere end 200 millioner kroner for udlevering af besætningen. Mandskabet på Liquid Velvet og deres pårørende kan heller ikke vide, hvor længe de vil blive holdt som gidsler. Besætningen på Absalon er kommet til en klart forværret situation. For området, som piraterne opererer i, er blevet langt større end for bare få år siden. Tidligere var området begrænset til et par hundrede kilometer ud fra Afrikas Horn, men nu opererer piraterne op til 2.000 kilometer fra kysten. Det gør området, som Absalon skal patruljere i, til et område på størrelse med Europa. Og at finde en lille hurtiggående båd med pirater er bogstaveligt talt som at lede efter en nål i en høstak. Til at løfte den kolossale opgave har flådestyrkerne flere overvågningsfly, som hver dag overflyver de enorme havområder. Ser de noget mistænkeligt, indrapporterer de informationerne til det nærmeste krigsskib. Mandskabet på Absalon har allerede, inden de har sagt ja til at komme med på missionen, forholdt sig til de risici, det indebærer, når man er på skarp mission i verdens mest piratplade farvand. For familiefaren og helikopterobservatøren Lars er det i den grad alvor. Det er jo selvfølgelig, at vi kommer galt sted på den ene eller anden måde, og ikke kommer hjem hernede fra. Det er klart. Altså, det er selvfølgelig den ultimative pris at betale for det her. Og der kan man ikke, der kan jeg personligt ikke lade være med at nogle gange at tænke på, at jeg har en familie derhjemme, som jeg gerne skulle hjem til igen. Elitesoldaten T er en del af det danske frømandskorps. Men selv for frømænd, der er trænet til at sætte livet på spil, ligger der store og tunge overvejelser bag en udsendelse med Absalon. Og for både frømænd og soldater kommer det særligt tæt på, når de som et krav skal nedskrive deres sidste vilje til de efterladte. Jeg har skrevet farvelbrev til alle de personer, jeg holder rigtig meget. Og jeg har
skrevet, hvordan jeg skal begraves, hvordan min gravsten skal se ud, hvilke personer, der skal tages kontakt til. Sådan at det bliver nemt for de efterladte at deale med den her situation, hvis den skulle komme. Min sidste vilje er en ting, som alle soldater, der bliver udsendt, skriver sammen. De skriver, hvor de gerne vil, altså hvor man tager stilling til døden og til begravelse. Det er hårdt at skrive sådan en brev. Især når man har to små børn hjemme. Det var sgu nok det værste. Da jeg skulle skrive, det sidste farvel, det sidste minde til to små piger. Det er jo svært som 21-årig at sige, okay, hvad for nogle blomster vil jeg gerne have til min begravelse? Hvem skal bære min kiste i kirken, hvis det kommer så vidt? Og skal der spilles nogle specielle sange? Og det er hårdt at tage stilling til. Det er midt på dagen i Adenbugten. Temperaturen er høj, og på broen har de netop fået øje på en fremmed båd. Som udgangspunkt tager man ingenting for givet i det piratfyldte farvand ud for Somalias kyst. Carsten og hans nærmeste rådgiver beslutter sig for at tage et nærmere kig på båden. Sætter lige bådene. Ja, det er okay. Drøner ind. Ja. Og så i... Han spørger dem lige, om de har våben derovre også. Okay. Selvom det på afstand bare ligner en helt almindelig fiskerbåd, kan Carsten og besætningen på Absalon aldrig være sikre. Typisk er piraterne forklædt som almindelige fiskere, men har stiger og våben gemt under dæk. Hvor er det, Ulsen? Jeg har lige haft kontakt med Norge. Der er 6 POB's, de er alle sammen fra Yemen, og vi har lige fået lov til at gå... Det er vist noget slut. Hvad venter jeg at vise mit hold ned til jeres motor? Robo, jeg er Bo. Vi er ombord, og vi har sendt en mand sammen med vores hold ned til motoren. Vi speak engelsk. Okay. Og jeg har yderligere en, der snakker en lille smule engelsk, som jeg begynder at snakke lidt med her. Det måske er bekræftet low threat. Low threat, low threat. Det tager ikke lang tid at opklare, at der bare er tale om en helt almindelig og ufarlig fiskerbåd. Og så er opgaven pludselig en helt anden for besætningen på Absalon. Vi returnerer lillesøster med det filter, vi vil se, om vi har et man til. Fiskerbåden fra Yemen har tydeligvis problemer med motoren, og uden radio har de ingen mulighed at få at sende et nødsignal. Hvis de ikke havde mødt os eller nogen andre, så havde de ligget herude og ventet. Altså, det er ikke noget, de ikke kan fikse uden, at de skal have nogle nye stummer til at fikse det her. Og så havde de været på skideren. I mellemtiden benytter boardingholdet den medbragte tolk til at stille de ufarlige fiskere et par spørgsmål, der kan gøre danskerne klogere på situationen i området. Do you know how the pirates operate, go on board the big ships, how they approach the civilian ships? I don't know, but okay. I hear from... Kaptajnen fra Yemen har forstået, at Martin og hans folk ikke vil skade ham og hans besætning, og fortæller nu en noget overraskende historie. De er blevet angrebet af en international styrke for 2 år siden, fordi de blev mistænkt for at være pirater, hvilket ikke var tilfældet. De var fiskere, der gik ud fra Somalia om natten, og en patrulje stoppede dem og åbnede ild mod dem og sårede kaptajnen og dræbte 2. Men det var ikke fordi, at de var pirater overhovedet. Det stiller jeg jo meget uforstående overfor, at man agerer på den måde. Det ligger jo langt væk fra vores måde at tænke på. Det er en politiopgave, hvor man anvender militære midler. Og i den ramme er det jo netop behov for, at vi i den grad forstår at bruge magten, kun når det er nødvendigt.
afmålt i de rigtige doser og mod de rigtige personer. Og ikke imod fiskere som de her, som ikke har en chance for at forsvare sig. Aha. For 5 dage siden, så var der en sambu fra Socotra, der er blevet taget af pirater, og den turnerer rundt her nu. Og den, jeg har fået navnet på den. Den hedder Rais Wahed, eller Rais Lignito, præsident nummer 1 eller præsident nummer 2. Kaptajnen fortæller, at der er en sambukdag hernede. Der er blevet kapret af pirater for 5 dage siden. Og den er hvid, ligesom den dag, vi er på her. Og BOH, det er modtaget. Det er jo allerede good payback her for det her besøg. Yep. Og BOH. Ja, BO. Nu når de er så velvillige til at give os alle de her informationer, så spørg ind til det, så vi kan få så meget som muligt ud af det. Ja, vi er i gang. Vi står med kaptajnen inde i styrehuset og forhører os her. Ja, det er modtaget. Og lige få bekræftet, at det er en sambukdag, der er blevet kapret, og ikke en Yemeni type. Det skal vi nok. Lækker, mand. Kendte du nogen ombord derovre? En der er det, og jeg har det lige kendt, eller der har det så fint. Lad mig sige. Meget, det er små meget. Han kender mig ikke nogen. Okay, hvor har han så hørt det fra? En der samert, han er ægte taf. Okay. Hans bror, fortæl om det. Okay, så går der en sød telefon. Ja. Kan han tilbage? Hans bror ringede ham op og sagde, at hey, giv akt, der er pirater. Godt. Men det gør en forskel. Ja, ja, helt sikkert. Altså bare de informationer her, de er jo det hele værd. Tilbage på Absalon har man fundet nogle forskellige oliefiltre. Og nu krydser alle fingre for, at de så også passer i yemeniternes motor. De kan sagtens selv skifte, hvis han er mekaniker. Det er ikke teknisk vanskeligt. Mens oliefilteret bliver skiftet, forsøger Carsten og næstkommanderende på Absalon at finde skibstypen, der er blevet kapret få dage tidligere. Ja, det er jo... Ja, det må det jo være. Den er relativt ny på siden. Ja. Vi har ikke set en type som det der. Nej. Ja, uanset hvad, så tager vi faktisk den her efterretning rimelig alvorligt. Og vi ved nu, at vi skal holde lidt ekstra øje med sådan en sambuk-dag-type. Med nogle hvide kendetegn, at det er et potentielt moderskib. Så det er jo en utrolig god forrentning af det besøg, fordi det er jo sådan noget viden, vi virkelig kan bruge til noget. Og det er jo noget, vi så kan dele med de andre styrker i området. Motoren starter, og filteret virker. Men inden boardingholdet forlader fiskerne, er der lige noget, der skal overrækkes. Og vi har en førstehjælpspakke til, hvis du kaster fisk efter dine mænd igen, så de bider ham. Altså, vi har det tænde, så kan I selv lappe dem sammen. Det er aldrig kunne. Så har vi handsker hernede. Vi er lidt og vi har nogle knive, og det er til os. Shukran. Goodbye. Goodbye. Shukran. Ma'a salama. Wey Ali, ana hatisil fik ba'd 3 ayyam. Så jeg ringer til ham om 3 dage for yes. Det er godt. Fik vi telefonen tilbage? Ja. Bare rundt. Smile and wave, boy. Safe winds. Rihla sayida. Endnu en uforudset situation er velhårdstået, og Absalons boardinghold får et velfortjent hvil og kan lægge til for natten i Somalias nabostat Djibouti. For fiskere, pirater og handelsskibe spiller Adenbugten en anden nøglerolle, der er mindst lige så skæbnesvanger. Smuglere og bådflygtninge krydser nemlig hvert år farvandet i tusindvis. Og snart kommer mandskabet på Absalon til at få deres ilddåb med den problematik. Hej Claus. Jeg har informeret statsvagten om, at vi har yemenitisk skib med human smuggler. Der er 50 ombord. Et japansk krigsskib beder Absalon om at kigge nærmere på det, der ligner en menneskesmugler i nød.
Meldingen tyder på, at der tilsyneladende driver en jolle rundt med mennesker, som er alt for tæt på den farlige korridor. Gigantiske tankere sejler igennem korridoren på fuld speed og har ingen mulighed for at undvige, hvis uforudsete og pludselige omstændigheder opstår. Vi har fået en melding fra japansk krigsskib om, at der lå et mindre fartøj med 30-40 mennesker ombord og drev. Der er en FN-konvention, der hedder Solas-konventionen, og den siger simpelthen, at man har pligt til at hjælpe mennesker i nød på havet. Vi sender Brombas ud og kigger, fordi japaneren melder ham drifting. Det er ikke nogen særlig rar situation, fordi du ved aldrig helt, hvordan man reagerer ud på fartøjet. People on board, skip. Vi har fået en melding fra japansk krigsskib om, at der lå et mindre fartøj med 30-40 mennesker ombord og drev. Der er en FN-konvention, der hedder Solas-konventionen, og den siger simpelthen, at man har pligt til at hjælpe mennesker i nød på havet. Og han bad også om at kigge på det. Da han lå tættere på, så foreslog vi sådan set, at han selv kunne gøre det. Men det afslog han. Det er jo langt det nemmeste, hvis man bare kigger den anden vej. Vi sender Brombas ud og kigger, fordi japaneren melder ham drifting. Permission to close to 500 yards. Kan de komme med en trusselsvurdering derovre? Er der nogen synlige våben? Eller kan han, er han enig i, at det er en mulig human smuggler? Der says no threat. And skip is clearly dead water. People on board skip clearly signaling and waving as in distress over. Hvis jollen ikke kan sejle, er det bare et spørgsmål om tid, før flygtningene enten bliver sejlet ned, eller dør af tørst på det åbne hav. Persons, women, children and males. Meldingen fra Brombas bekræfter Carsten i, at den lille jolle med flygtninge er i nød. Så han beslutter, at Absalon må skride ind. Nu har vi set med egen helikopter, at de er i nød. De står og vinker til os. Og så kan vi finde ud af, hvad går den nødsituation ud på. Er det bare deres motor, der ikke virker? Så kan vi måske reparere den. Mangler de vand? Vi ved jo ikke, hvor mange døgn de har ligget. Så der er flere ting, vi lige skal have fundet ud af. Det vi ønsker, det er sådan set bare at hjælpe dem på vej. En nødsituation er jo typisk, hvor der er umiddelbar fare for menneskeliv. Det behøver der jo ikke at være her. Men du kan så sige, hvis du bare kigger væk og lader tiden gå, så er det jo bare spørgsmål om tid, hvornår de er i nød, sådan for alvor, og dør af tørst eller bliver sejlet ned. Det er Absalons boardinghold, der skal løse opgaven og sørge for, at både flygtningene ikke går i panik i det øjeblik, hjælpen når frem. Den unge officer, Martin, er udpeget som boardingholdets leder. Går du op og låser op på våbnet bagefter? Det er godt. Og det er første gang, han skal løse en så alvorlig opgave. Det er ikke nogen særlig rar situation, kan man sige. Fordi du ved aldrig helt, hvordan man reagerer ud på fartøjet. Der var en situation sidste år, der var lignende her, hvor der var 40 mennesker i, hvor halvdelen af dem druknede, fordi den kendrede. Så det skal vi helst undgå. Der er børn med derude, og der er kvinder også. Vi kan jo ikke vurdere lige nu, om de er overhængende livsfare, men som vi ser båden der, og de ligger i tæt på korridoren og trafikken, og hvis de ikke har noget vand, så er der ingen tvivl om, at så er det bare et spørgsmål om tid, før man har en nødsituation, og så har vi handlepligt. Det, der er den største fare ved det her, og det vi for enhver pris skal undgå, det er, at vi nærmer os forkert, så de går over i den samme side, hvis de er tørstige og sådan kæntrer, fordi så står vi måske med 20 lig og 20 levende, og det er jo sådan set worst case situation. Så hovedformålet, det er sådan set at hjælpe dem undervejs. Og sørge for, at de selv kan komme videre, fordi de har betalt penge for den her tur til Yemen. Fordi man håber på et bedre liv i Yemen. Så det skal vi jo ikke stå i vejen for. For at kunne afhjælpe den livstruende situation, tager Martin og Absalons boardinghold alt det drikkevand med, de kan transportere. Og kutter! De skal bare have den ene af gangen derovre, så folk kan begynde at summe om det, okay? Ja, lindsøster. Kom op på siden af os på hver jeres side, så I vil approache skiften med lillebror på farbror side af skiften, lille søster på styrbror side af skiften. En cirka pejling 3-2-1, afstand 1,4 mil. Pejling 3-2-1, afstand 1,4, det modtager. De sidste meter, inden Martin og hans hold når frem til båden, er afgørende. Det er nu, at alt kan gå galt. Afskikker mig på relæsiv! Jeg har en bedrækker, der afskikker mig på relæsiv! Af i skinner,
den undervåbne. Esa er tjok 10 trykker. Obo er bo, load red, vi går an med begge gulvet. Da vi kommer til dem, så er der er ro på, hvilket gør, at vi ret hurtigt kan få gummibåden over på siden og få skabt en rolig platform. Anders, sig til dem, når vi giver dem vandet, skal de forholde sig roligt. Der er vand til alle. Det er vigtigt. Flygtningene på den lille båd er fysisk svækkede. De har ligget stille i 2 dage uden forsyninger til helt basal overlevelse. Forklaringen herovre bare lyder, at de er på vej til en flytning i Yemen, og FN står klar til at tage imod dem derovre. Jeg boede i Somalia, hvor jeg fandme også flytning. Absalons maskinfolk går hurtigt i gang med at finde problemet med motoren. Bugten passeres hvert år af et stort antal flygtninge fra Somalia, som søger efter et bedre liv på den anden side af Adenbugten. Denne tur har udviklet sig kritisk, for det viser sig, at motoren på jollen ikke kan repareres. Derfor beslutter besætningen på Absalon sig for at give de nødstedte flygtninge en helt ny motor og på den måde redde deres liv. Cirka for hjælp også, så har det været på herrens mark. Og det er en dejlig følelse at have hjulpet dem her, fordi alternativet var, at de ligger og dør af tørst derude eller bliver sejlet ned af en handler. Så det giver rigtig meget mening i dag. Så var det godt, det der. Sådan. Man bliver så pissestolt af at være herude, altså. Sådan. En begivenhedsrig dag i Adenbugten er overstået for Martin og hans nærmeste kolleger. De cirka 40 somaliske bådflygtningeskæbne er stadig skrøbelige. Og den farlige tur mod et bedre liv er langt fra overstået. Den kaprede Liquid Velvet, som Absalon aldrig fik mulighed for at hjælpe, har piraterne nu ankret op ud fra Somalias kyst. Rederiet er blevet mødt med et krav på $8 millioner i løsepenge for at frigive skibet og de 23 tilfangetagne sømænd. Men kampen mod pirateri er langt fra over. I de næste måneder fortsætter kommandørkaptajn Carsten Fjord Larsen og hans danske besætning på piratjagt. Og hvis nødvendigt, følg op med varselsskud. Ja, vi har let og sikret begge to. Det er ikke det, vi har trænet. Det er ikke de scenarier, vi har stillet op hjemmefra.